du optager på den her nok. Mm. Den optager. Fint. Vi prøver igen. Godt. Jamen, Maxi, du var opvokset her på Vestegnen i Rødovre, og som du også har hørt, så her på tribunerne bliver der tit sunget om mentalitet Vestegnen og Vestegnens mentalitet. Altså, hvad er Vestegnens mentalitet egentlig for dig? Jamen, det er, at man står sammen i tykt og tyndt. Ja, det kan vi jo også se, at alle Brøndby-fans har gjort igennem. Ja, de mange år efterhånden, som har måske været lidt sværere, end man har gået og håbet på. Men ja, sammenholdet og det, man står for hinanden, og ja, man virkelig bare kæmper for at få det hele på rette køl, hvis man er nede i en down-periode. Det er Vestegns mentalitet. Det synes jeg i hvert fald det der med at stå sammen og et rigtig stærkt fællesskab. Og du har jo fået det ind, altså som sagt, du er opvokset i Rødovre. Hvornår startede du egentlig til fodbold, og hvorhen? Jamen, jeg startede ude her i Brøndby som 5-6-årig. Og så kørte det egentlig de næste 10 år herude, inden jeg skiftede til Nordsjælland. Og hvordan kan det være, at det blev herude? Kan du huske det? Ja, men det var meget naturligt, kvær jeg opvokset i Rødovre. Så var Brøndby selvfølgelig det naturlige valg. Og kan også huske, vi var inde og se nogle kampe, inden jeg begyndte til fodbold. Så det var egentlig meget naturligt. Så er din familie Brøndby-fans, eller hvordan? Ja, det er de jo blevet, men jeg tror faktisk aldrig, at de har set så meget fodbold inden. Så det var bare sådan lidt, hvad der var naturligt, og det var Brøndby. Men der findes jo nogle fantastisk nuttede billeder. Du er i hvert fald meget nuttet. Tak. Der er altså din far, hvor I sidder med nogle pokaler. Altså, I havde nogle gode år herude også, hvor din far var træner for dit hold, er det ikke rigtigt? Jo. Jamen, han tror, efter et års tid, så blev han min træner. Og vi havde et rigtig godt hold, så vi vandt, stort set alt. Og vi vandt også DM, da vi begyndte at spille 11-mand, så vi havde en rigtig god overgang, som fungerede rigtig godt. Og jeg kan også huske, at vi var på rigtig mange udlandsture, så vi blev matchet op på en god måde. Og vi rykkede os utrolig meget, og der er mange spillere, som jeg spillede med tidligere, som har fået en vis form for karriere inden for fodbold. Ja. Fordi du ender også med efter de her 10 år skift til FC Nordsjælland, at det hænger jo lidt sammen med den her stærke overgang. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad det var, der skete der op til du skiftede? Jo, men altså jeg får kontrakt med Brøndby der, inden jeg bliver rykket op på U17-holdet. Men ja, så spiller jeg et år på U17-holdet, men får ikke rigtig nogen kampe, og kunne godt mærke, at der skulle nogle forandringer til, nogle nye øjne på mig. Jeg var heller ikke den største dreng på holdet, så jeg manglede noget fysisk på det tidspunkt. Så der var bare andre, der var meget bedre, end jeg var. Så det var sådan set fair nok. Og så er det naturligt, at man prøver at søge væk og måske få nogle nye øjne på en. Hvem var det, du spillede på overgang med? Jamen, på det tidspunkt, der spillede jeg midtbane, og der var det ja, Frederik Holst og Patrick Olsen. Ja, så var der også nogle 93'ere, som vi spillede med, som også jeg var ældre end mig og var bedre end hvad jeg var. Så det var kun fair nok, at jeg ikke spillede. Men omvendt så gik det også op for mig, at jeg skulle arbejde hårdt for at få min drøm til at lykkes. Ja, så du det som et nederlag eller som en mulighed, det her? Nå, men når man står i det, og det er hårdt, så er det klart, så er det svært. Men omvendt, når man kigger tilbage, så har det jo helt sikkert været noget, der har hjulpet mig senere hen til at klare hårde sider, uden tvivl. Så det har været en god ting at lære i en tidlig alder. Når man taler med folk herude, og dine holdkammerater, træner osv., så taler de alle sammen om din professionalisme og ligesom, hvor,
hvor hårdt du træner. Hvis man gerne vil se, hvad det kræver, så skal man bare kigge på Maxø. Kan man sagtens høre folk sige herude. Hvornår kom den ting? Var det noget, du udviklede i Nordsjælland? Eller hvornår var det? Hvornår begyndte du ligesom at nå dertil? Jamen, det har altid været en del af mig. Også fordi min far har været god til at ja, hjælpe mig, og det har altid været en del af, hvad skal man sige, vores forhold, at vi har brugt masser af tid på træningsbanen. Så det har egentlig været en del af mig siden jeg var helt lille, men det er klart, når man ikke udvikler sig lige så hurtigt som de andre, så er man også nødt til at arbejde ekstra hårdt. Og når man så vokser, så kan man så mærke, at al den ekstra træning, man har lavet, det er helt sikkert hjulpet. Men man kan sige, at ja, det har været en del af det, og det er jo det, der kræver for at blive professionel fodboldspiller nu til dags. Ja. Det er fordi, jeg vil vælge alt for meget ved Nordsjælland-tiden og alt det, der sker efter, men ligesom din... Er du nu tilbage i Brøndby, og man kan sige, at den ring i hvert fald er blevet sluttet på en eller anden måde. Var det noget, som du havde forestillet dig, da du skiftede dengang, at du skulle tilbage til Brøndby på et tidspunkt, eller? Nej, det var det faktisk ikke. Jo, da jeg var lille, der var det jo min drøm at spille ind på Brøndby Stadion. Men så bliver man siddet fra, og man kommer op til Nordsjælland, og så bliver det jo ens mål at komme ind og spille Superliga for Nordsjælland. Så det var egentlig ikke i mine tanker. Også da jeg tog ud, der var det heller ikke mine tanker at komme tilbage. Men nogle gange i fodboldens verden, så ender man ja, tilbage, hvor det hele startede. Og lige nu der er jeg bare rigtig glad for, at det blev Brøndby, og jeg fik muligheden for at komme tilbage. Ja, for hvad tænkte du, da du hørte om muligheden Brøndby første gang? Nå, men jeg var jo inde i en svær periode, og havde ikke nogen klub. Så da Brøndby kom på banen, der var jeg ikke i tvivl om, at det skulle være her også, kvæg jeg gerne ville have min karriere tilbage på rette spor. Og jeg følte, og jeg kunne mærke, at Brøndby det var det rette sted, så det var derfor, jeg tog Brøndby. Men var der ikke mange danske klubber, som var ude med riven efter dig? Jo, men der var nogle stykker, men omvendt, så kunne jeg også bare mærke, at Brøndby det var det rette for mig, så det er jeg glad for, at det gik rimelig hurtigt, også med at få en kontrakt på plads og de ting. Så er jeg bare glad for, at det kunne gå så hurtigt, at jeg kunne spille ja, stort set med det samme, jeg skrev under. Ja. Betød det noget, at du kendte CV, og han kendte dig forhold til den proces? Jamen, det tror jeg helt sikkert også, at jeg havde haft Niels som U21-træner også, så vi kendte også hinanden. Så det har helt sikkert ja, hjulpet på det. Og så har du en helt forrygende første sæson i Brøndby. Var du selv overrasket over, at du efter en lidt tumultarisk tid kunne ramme det niveau så hurtigt, som du gjorde? Faktisk ikke. Altså, jeg havde jo spillet alle de år, jeg har været ude på nær det sidste halve år i Tyrkiet. Så det er ikke fordi, jeg kom tilbage og ikke havde spillet i et par år. Men jeg havde den indstilling, at jeg skulle komme ind og bidrage med det samme, og så måtte det tage den tid, det tog for at komme ind i startelveren. Men det gjorde det heldigvis hurtigt. Så det er jeg bare utrolig glad for. Havde du nogen snakke med trænerne omkring det her skift til tremandsforsvar? Fordi det sker jo nogenlunde simultant med, at du kommer ind i truppen. Jamen, det havde hele truppen. Også med den truppesammensætning, der var, og de spillere, der var. Der virkede det egentlig naturligt også, fordi det kørte meget op og ned i den gamle formation. Og så var det som om, at da vi skifter og møder FCK og vinder mod dem, der siger det klik. Og det, jeg vil ikke sige, at det fungerer, men man kan se, at det er en formation, der passer holdet. Så det var egentlig ja, godt set af trænerstaben. Og fint, at vi kunne eksekvere det på banen. Og hvor højt et niveau har du ramt i Brøndby i forhold til, hvad du sådan gerne vil ramme? Kan du følge med? Altså, hvor meget mere er der at gå på dig? Jo, selvfølgelig er der mere at gå på. Og som du siger, jeg synes også, at min første sæson var rigtig fin. Så vil jeg sige, her i anden sæson, den har måske været lidt mere op og ned.
fra min side, men det er klart, at lige meget hvor du er henne, så kan du altid udvikle dig, og du kan altid arbejde på ting, og du kan altid spille bedre. Så ja, det er klart, at jeg kan stadig lægge masser på. Hvad betyder det for dig, at du træder først ud på banen dernede med anførerbindet på armen? Er det specielt for dig? Ja, altså det er utroligt stort, og det er en stor ære at være anfører for Brøndby. Det var ikke noget, jeg regnede med, da jeg skrev under, at det skulle gå så hurtigt. Men omvendt kunne man også godt se, at da vi solgte ud af de spillere, som røg den vinter, det var den retning, at det måske skulle være mig, der skulle overtage sammen med nogle andre. Men omvendt, så er det også er vi 4-5 stykker, som ligger rimelig lige i hierarkiet. Så det er også nogle, jeg bruger i dagligdagen. Så vi er mange ledere på holdet. Hvis du kigger på den Andreas Maxø, som slog igennem i FC Nordsjælland i Superligaen, altså den Andreas Maxø, der nu er anfører for Brøndby, hvor har han rykket sig mest, synes du? Jeg tror, det er modenheden i spillet. Der er ikke så mange ups and downs. Det er et meget stabilt niveau, jeg spiller på hver kamp. Men også bare det med at tage en masse ansvar og gå forrest. Hvor det var, når man er en ung spiller, så er det lidt lettere at gemme sig bag de etablerede. Og nu er der ikke rigtig nogen udvej, at nu er jeg anfører og en af de ældste, så er det klart, så er jeg også nødt til at gå forrest. Ja, og jo også, når det ikke er så sjovt, at man er tabt, så er det du stiller jo også op foran os journalister, som gerne vil høre også, når I har tabt 3 i træk og sådan noget. Altså, hvordan har du det med at den rolle ligesom også følger med, det at være anfører? Ja, det er jo så måske det mindre sjove ved at være anfører. Alt det medie der, det kan godt være, jeg vil ikke sige hårdt, men altså det er en del af det, men nogle gange, når man for eksempel kampen mod Midtjylland, hvor man bare har brug for at være lidt alene, der kan det godt være til tider lidt irriterende, når man skal gå ud og skulle snakke med medierne, men omvendt så er det også en del af det, og når man er anfører, så er det klart, at så skal man være forrest i rækken, hvis det går skidt, men også når det går bedre. Jeg tror godt, vi kan lave sådan nogle hyggelige ting som det her også. Præcis. Ligesom for at balancere det ud. Det er dejligt. Det her hold, du er en del af nu, som du siger, du er så en af de mest rutinerede, og det siger jo ikke så lidt, at du er 26. Ja. Hvordan er det? Hvad er det for en omklædningsrum? Hvad er det for en trup i Brøndby? Det er en... Der er ung musik i omklædningsrummet. Det er der. Men ja, der er jo ikke de der rigtig gamle spillere. Altså, vi har Tørnes, men han er jo, ja, han er jo lige så ung som de helt unge. Men ja, der er god kemi, og alle folk kan med hinanden. Vi laver arrangementer, og harmonien er rigtig fin. Der er selvfølgelig mange unge, så nogle gange så er det klart, at så nogle gange så går det op i hat og briller, men så er det godt, at vi er nogle lidt mere erfarne spillere, som lige kan få styr på det. Men omvendt så føler jeg også, at de har en god arbejdsmoral, som de har fået bygget op her det sidste år. Og det kan man tydeligt mærke, og man kan også se nu, at de unge spillere, som får chancen nu, de gør det rigtig godt. Så hvis de beholder den mentalitet, de har fået bygget op med at arbejde hver dag, så kommer det til at være et rigtig spændende Brøndby-hold fremadrettet. Og personligt for de spillere, som gør det godt, de kommer til at få en rigtig spændende karriere. Og hvis vi tager Jobbe som eksempel, han er jo det hotteste navn i Brøndby, så i hele Superligaen lige. PT, du var jo også holdkammerat med ham sidste år, da han også fik en flyvende start, og så kommer hurtigt ned på jorden igen. Altså, hvordan ser du egentlig hans udvikling derfra og så til, hvor han er nu? Jamen, altså nu var jeg der ikke, da han fløj. Det er rigtigt. Du var der, da han var på vej ned. Ja, præcis.
jamen han gør det jo fremragende lige nu, det må man bare sige. Og det er vigtigt, at han holder ja, fødderne solidt plantet på jorden, fordi nu prøvede han sidste sæson, hvor hurtigt det kan gå den anden vej. Og det har jo også været noget, der har sat sin spor, men omvendt så igen kan man tydeligt mærke, at det er noget, han har brugt til at bibeveje det momentum, han har lige nu. Og det er vigtigt, at han bliver ved med at gøre det. Fordi han kommer til at spille nogle mindre gode kampe, og så er det klart, at der skal han være stærk til at vinde skuden hurtigt, og så efterfølgende kamp spille godt. Og jeg føler lige nu, at der står han stærkt. Man kan tydeligt mærke på ham, at ja, han har fået tænkt nogle ting igennem, og lige nu, der, ja, som du siger, der er han måske det hårdeste navn i Superligaen, så det er vigtigt, at han bliver ved med at arbejde hårdt i dagligdagen. Og nu er du selv fra Rødovre, og Jobbe er fra Brøndby, og Bjur er fra Rødovre. Der, i en del spillere, som har den her lokale forankring, altså, for dig tror du, det er vigtigt for Brøndby at have sådan en stamme af spillere, som har den her lokale Vestegns forankring? Ja, både over, man kan sige. Jeg tror, det er vigtigt, at man har spillere, som har været i systemet i mange år, og har været vant til at være her i dagligdagen, og man ligesom kan mærke det tryk. Nu ved jeg godt, der ikke er nogen fans, men man kan mærke, der er forventninger til klubben og til spillerne, og de vokser op med det. Jeg tror, de har lettere ved at håndtere det. Det pres, der kommer. Kontra hvis det var, at der kom en fra en ung spiller fra Jylland. Ure måske et godt eksempel, hvor man lige skal vende sig til det. Men omvendt, så hvis man ja, tager det ind og bruger det på en positiv måde, så kan man også få det vendt og bruge det positivt. Så det er det, jeg tror, at mange unge spillere her i Brøndby kan bruge godt, og derfor de kan slå igennem. Er det, altså, kan du mærke, som anfører, er der nogen altså andre opgaver for dig nu, hvor spillerne er så unge, eller er du sådan leading by example, eller skal der nogle andre ting til? Ja, det er nok et mix. Selvfølgelig skal man nogle gange råbe lidt højt, når der bliver slikket lidt på det ude til træning, og omvendt, så er jeg også nødt til at selv at være et godt eksempel ude til træning, fordi ellers så kan det være lige meget, at man står og råber. Og men også ind i styrke. Når der skal trænes, så skal der trænes, fordi i sidste ende, der er den klub, du spiller for, og dig selv. Det er klart, det er en ja, du har kun din egen karriere, og hvis du ikke arbejder hårdt og ikke er fuldt fokuseret på opgaven, så bliver det heller ikke til mere end det. Og jeg er sikker på, at alle spillere, som er i Brøndby nu her også, har ambitioner om at komme til en større liga. Så ja, det er et mix af begge ting. Så ja. Når vi taler sådan lidt om Vestegns mentalitet og sådan noget, hvis jeg siger Vestegns mentalitet, så får jeg sådan automatisk associationer til Daniel Agger. Køber du den? Ja, bestemt. Bestemt. Er han en type spiller, person, som du har set op til? Ja, 100%. Altså nu var han heller ikke så lang tid, da jeg var lille. Er det en eller to sæsoner, han spiller, ikke? Men ja, det var også en spiller, der gik forrest og ikke var bange for at slå sig. Og man kunne se, at det betød alt for ham, også da han kom tilbage til Brøndby og vise, at han ikke var færdig, men at han virkelig ville lede tropperne. Og han vil gå forrest, så ja, det er klart en spiller, som jeg har set op til. Og Maxi, million dollar question. du ved jo godt, der var noget snak omkring sommerens transfervindue, eller efterårs transfervindue, hvad man kan kalde det, om dig. Mm. Altså, var der noget på bedding på noget tidspunkt? Var der noget, du tykkede på eller overvejede? Altså, nu skal jeg måske passe på, hvad jeg siger, men der var lidt, men grundet også coronaen, så blev det aldrig til noget. Har du det okay med det?
Ja, altså det er jo sådan, at fodboldverdenen er, og der er intet, der er sikkert, før man skriver under. Som vi også har snakket om i truppen, jeg tror også lige nu, der skal man bare være glad for, at man er et godt sted i forhold til, at man stadig får sin løn, og der ikke er nogen problemer, hvad det angår. Så jeg er fint tilfreds i Brøndby lige nu. For det er en mærkelig tid at være fodboldspiller i, ikke? Ingen fans? Jo, det er selvfølgelig mindre sjovt, når man spiller en Superliga-kamp, og der ikke er nogen fans. Det kan man tydeligt mærke. Man kan godt mærke, at nu begynder vi at savne rundt omkring på diverse stadions. Men omvendt, så er vi også professionelle nok til at spille, og så selvfølgelig gå til de 3 point, når vi træder ind på banen. Og hvor ligger loftet for det her Brøndby-hold? Lige nu ser det jo rigtig fint ud, men det kommer jo med sin udsving. Altså, jeg ved godt, I ikke taler om guld, men er I medaljekandidater, tror du? Det må vi se, når de der 6 pladser de bliver fordelt, hvor mange point der er blevet skrabet sammen. Vores første mål der er først og fremmest at komme i top 6. Vi havde en god, rigtig god start pointmæssigt de første 4 kampe, men spillet haltede måske en del, og så kom vi faktisk ud og spiller nogle fornuftige kampe, hvor vi så ikke får nogen point. Og nu har vi så vundet 2 kampe i streg, og jeg tror, at det vi har lært, at de 3 nederlag, som vi fik, det var at blive mere kyniske, når vi er foran. Vi fik måske lidt for meget selvtillid, i hvert fald i Midtjylland-kampen, hvor vi er foran, og begynder måske at tage nogle lidt dumme chancer, i stedet for bare at trække tempo ud af kampen. Og det kan man tydeligt mærke, at det har vi lært nu. Også mod OB, hvor vi selvfølgelig kommer ud og scorer hurtigt til 2-0, og det gav en ro i holdet. Men omvendt så spillede vi klogt, og i sidste ende der er vi der for at få 3 point. Så det er ikke... Selvfølgelig vil vi gerne spille flot fodbold og alle de ting, men når man har et resultat, så skal man også beskytte det. Og lige for sådan at pakke interviewet rigtig flot ind og slå en ring om det. Den her Vestegns mentalitet, som vi talte om indledningsvis, det er jo også den, som du nævnte, fansene også udøver hver evig eneste dag. Altså, hvad gør det af indtryk på dig, når du ser stadion udsmykket med Aldrig Alene, Hylst, Tæppe, Skovdal, alle de her ting, som man kan sige et eller andet sted er Brøndbys fans? Jamen ikke andet end det er jo imponerende, at de gang på gang tager initiativ til så mange ting. Og de skal vide, at det betyder faktisk utrolig meget, og det er noget, vi lægger mærke til. Også at vi ved, hvor meget energi og hvor meget tid I lægger i det. Det er noget, der imponerer, og det er noget, vi rigtig gerne vil betale tilbage. Med gode resultater. Det er super fedt at være en del af en klub, der har så gode fans. Og så kan man jo ligge og, når man skal sove om natten, og drømme sig hen til den der første kamp med tilskuere tilbage på stadion. Er det ikke rigtigt? Kan du se det for dig? Høre det for dig herude? Ja, bestemt. Jeg håber, det kan blive meget snart. Allerede da vi spiller derby, og i sidste sæson, hvor der må være 3.000. Altså man kan mærke, hvor stor en forskel det gør. Også til den første kamp i den her sæson med, var det 7-8.000. Altså det betyder alverden, og det giver også bare et ekstra sus, når man træder ind på banen bare til opvarmning, at hvor fedt det er. Så vi savner fansen utrolig meget. Tak for det, Max. Det var også lige.